Jeg har fanget Skjoldhøjskolens anfører, Nuhan. Kender Juliane McKenzie, landsholdsspilleren fra modstanderne, Skodeskolen. Hvordan ser du jeres muligheder i dag? Jeg ved ikke helt. Jeg kan se, at de er ret gode, men vi spiller bare for sjov, og jeg tror, det bliver en sjov kamp. Det bliver en sjov og spændende kamp. Ja, det bliver en sjov og spændende kamp. Ja, skide godt. Men om ikke andet, så held og lykke herfra, og god kamp. Tak.